Men de mange, der var mødt op, måtte følge første del af begravelsen lidt på afstand. Den lille ø, som Hørsholm Kirke ligger på, var afspærret, og kun de 400 personligt indbudte og absolut ingen fotografer fik adgang til kirken. Udenfor stod en herskare af pressefotografer, nok helt i Simon Spises ånd. Og hvem ved, måske også i hans ånd, da det kneb lidt med disciplinen og blev temmelig vanskeligt for hans enke Janni Spies overhovedet at komme ud af sin bil og ind i kirken. Efter højtideligheden i kirken fulgte de nærmeste og flertallet af de 4-5.000 tilskuere med til graven på Hørsholm Kirkegård. Og her var det provst Claus Harms, der foretog jordpåkastelsen. Da familien havde forladt graven, passerede hundreder af mennesker forbi.